En af de bedste gåtureskove, bynære gåtureskove på Djursland, Hestehave skoven. Den ligger her lige over for Kalø Slotsruin, som vi har herude. Og bynære, det er så i forhold til til byen Ronde, der ligger en halvanden kilometer op ad baren. Lad os prøve at gå ind og kigge lidt på forårsbøen her i Hestehaveskoven den 29. april 2014. Vi har haft temperatur op omkring de 20 grader de sidste par dage. Foråret er rigeligt startet her i tidligt, hvor blandt andet påskeliljerne kom længe før påske. Så der er gang i opvarmningen til sommeren her. Et par 100 meter inde i skoven står der et enormt træ. Jeg tror, det er et asketræ. Men det er kæmpestort. Det er ikke sprunget ud endnu. Asken har det problem, at der er kommet en svamp, som hedder aske. Trætoptørresyge, tror jeg nok. Og der dør askerne simpelthen i hovedtal. Den er meget, meget stor, den her. Her er flot træ på vejen ind i Hestehaveskoven på Djursland ved Rønde på kanten til Molsbjerg. Jeg skal prøve at gå lidt videre ind i skoven her. Og en nyudsprunget bøg her. Og så ned til vandkanten her, og den her lille hytte, som kan lejes til arrangementer. Ligger billedskønt lige over for Kalø Slotsruin. Kalø Slotsruin er en gammel middelalderborg. Tyrehytten. Igen omkranset af de her enorme asketræer. Den lyse bøgeskov her. Det er aften, klokken er 7-8 stykker her. Solen går ned ved 9-tiden. Kendetegnet for Hestehaveskoven er, at den er anlagt med nogle fine gåstier. Det er en skov, der er altså tiltænkt rekreative formål. Så det kan anbefales som sted, man kan gå tur, hvis man skal ned og se Slotsruinen, eller som i dag til tirsdagstræf ved Slotsruinen for veteranbilentusiaster. Jeg kunne ikke parkere bilen nede ved iskiosken for mennesker og motorcyklister, der er kommet for at se på de gamle veteranbiler, som holder til hver tirsdag aften på en bakke ned til Slotsruinen. Det er et godt sted, parkeringspladsen ved iskiosken ud til Slotsruinen, for både for god tur i Hestehaveskoven og for besøg ude på ruinen og for motor- og bilentusiaster om tirsdagen, der ser på veteranbiler. Foråret er et af de mest livsbekræftende tidspunkt at gå skovtur på, når det hele lyser grundt og blomster og alt muligt pipler op. Kan kun anbefales.